Sådan laver du et pyjamashelten armbånd med de små. I skal bruge filt, gribebånd, nål og tråd, en saks, en tuschpen, en lineal, en limpistol med kold lim og tekstilmaling. Tag til at begynde med de farvede filtstykker og brug en lineal og tuschpen til at tegne to lige linjer. Tegn så en oval form og klip alle formerne ud med en saks. Tag derefter begge filtstrimler, syb dem sammen med en nål og tråd og klip enderne af. Brug limpistolen til at komme lim på bagsiden af et af gribebåndene og placer det i den ene ende af armbåndet. Kom dernæst lim på den anden del af gribebåndet og sæt det fast på den modsatte side af armbåndet. Tag det ovale stykke filt og lim det fast på armbåndet med limpistolen. Og til allersidst skal du bruge tekstilmalingen til at tegne et af pyjamasheltenes emblemer. Gentag processen med en forskellig farve for hver helt. Og sådan laves et pyjamashelten armbånd.